vil gerne bidrage til festen for Martinus' kosmiske indvielse ved at fortælle lidt om Martinus' opvækst, men med Jeppe Aakjærs ord. Og før vi starter, i anledning af, at jeg har det her hvide kryds, jeg skal stå på, så er jeg blevet klar over, at det her bliver optaget, og der er altså to personer, jeg har lyst til at sige noget til, og det er to, der meget gerne vil have været her i dag og har bidraget til festen. Uden Ejner Hjort ville vi ikke have haft vores programmer, og Else Hjort har været blandt andet hjulpet med inspiration til det her show, vi skal se nu, for det er noget helt specielt. Det er sådan, at forfatteren Jeppe Aakjær, han kommer fra akkurat samme fattige bondebaggrund som Martinus, og som den fantastiske ordkunstner han var, så kan han give os et meget poetisk og realistisk billede af, hvordan det var at vokse op på landet før århundredeskiftet. Specielt at teksterne til hans sange, de gør den tid lyslevende. Det var den tid, Martinus voksede op i. Og så er der det, at i år fylder Jeppe Aakjær 150 år. Og det er så en særlig anledning til, at vi skal høre nogle af hans sange i det her show. Og så skal vi opleve Martinus' barndom igennem de tekster. Men det vigtigste, den vigtigste anledning til, at I skal høre det, er, at Jeppe Aakjær på et tidspunkt i sit liv skrev en artikel om mejerister. Om de danske mejeristers betydning for det danske samfunds udvikling. Og den vil Maj-Britt læse højt om lidt. Og det er den egentlige inspiration til, at jeg har lavet det her. Jeppe Aakjær, han var en samfundsrevser i ordets allerfornemste betydning. Hele hans forfatterskab afspejler hans kærlighed til almuen og hans kamp for det her uretfærdige klassesamfund, det skulle afskaffes. Han fik en meget stor indflydelse på, hvordan det danske samfund kom til at udvikle sig. Og det var sådan med ham, at han blev som sagt født under de samme fattige vilkår. Næsten fattigere end Martinus. Det er sådan, at der findes kun det her ene billede af Jeppe Aakjærs barndomshjem øverst. Og jeg satte det sammen med Moskild Vad, så I kan se, hvordan de to drenge, de er altså født hjem med lavloftede bondestuer, som man siger, med stråtag. Det havde de til fælles. Jeppe Aakjærs forældre, de var på alle måder hinandens modsætninger, også religiøst. Moren Katrine, hun satte hele livet, der satte hun sin lid til Gud. Der var ingen tvivl der. Men hans far, Jens, tvivlede på, om der overhovedet eksisterede en almægtig skaber. Han var søgende, og det var i det spændingsfelt, at Jeppe Aakjær voksede op. Men nu skal I se de to drenge. Her har vi to bondedrenge. Og I kan se, at Jeppe, det er det eneste billede, der eksisterer af Jeppe Aakjær, så jeg bliver nødt til at tage det, selvom det er en meget dårlig opløsning. Men sådan så de ud, da de voksede op ude på landet under utrolig fattige vilkår. Det er sådan, at Martinus fortæller jo, at der er noget, jeg har kommet til at tænke på at lave det her, at Martinus jo faktisk, det er kun ganske få meter fra, at han også blev født i en stald. For stallen var i den anden ende af bygningen. Så vi er nede på det danske samfunds allernederste trin. Martinus fortæller, at hans biologiske mor var ugift, da hun fik ham. Hun var husbestyrerinde hos en godsejer på en stor proprietærgård, som hed Christiansminde. Og hun var 42 år, da hun fik Martinus. Og inden hun fødte ham, så aftalte hun med sin halvbror, at han skulle adoptere det her barn. Og så fortæller Martinus, han fortæller om sine forældre, eller sine plejeforældre. Denne halvbror hed Jens Christian Frederiksen, og hans kone hed Kirstine. De ejede det lille husmandssted Moskild Vad, som ligger 7-8 km fra Christiansminde. På trods af, at de var fattige og havde 11 børn i forvejen, gik de altså med til at adoptere mig. De fleste af de 11 børn var dog så gamle, at de var fløjet for reden. De var kommet ud at tjene, og der var kun to drenge på 3 og 5 år tilbage.
Her ser I stuen i Moskildvade. Nu er den så flot, hvis I har set det. Prøv at kigge på den der petroleumslampe. Den eksisterede slet ikke, da Martinus var barn. Han fortalte selv, at han var helt tilbage fra telleposens tid. Altså en tid, hvor stearinlyset var den eneste lyskilde, når det blev mørkt. Nu skal vi ved hjælp af en af Jeppe Aakjærs sange bevæge os tilbage til en vinteraften på landet, dengang Jeppe og Martinus var børn. Sangen beskriver det festlige øjeblik, hvor stearinlyset bæres ind. Men først skal I lige høre, hvordan Martinus fortæller, at det var. Huset havde stråtag, og i den ene side gik taget næsten helt ned til jorden. Om vinteren, når der var sne, morede drengene sig med at kælke ned ad taget helt oppe fra skorstenen, men det måtte de jo ikke. Om aftenen blev jeg og mine to plejebrødre lagt tidligt i seng. Forældrene ville have ro. Faderen sad og læste dagens avis, Vendsyssels Tidende, og moderen sad med sit håndarbejde. Men sommetider kunne de jo knibe lidt med roen. Vi tre drenge lå jo i samme seng, og jeg lå i midten. Plejebrødrene holdt af at ligge og puffe til mig og kilde mig, så jeg kom til at le. Faren tyssede på os, men til sidst blev spansrøret taget frem, og der vankede nogle slag. Men det var nærmest kun for sjov. Han slog kun oven på dynen, og jeg, som jo lå godt beskyttet, kunne i hvert fald ikke mærke noget. Jo mere han slog, jo mere lå jeg. Jeg har altid været meget lattermild. Så nu er vi i den rette stemning. Spurven sidder stum bag kvist, som mænd om ej det fører. Kålgårdspilen piber trist for Norden blæstens byer. Lul, lul, rocken går stødt imod og stue. Og jo mere vinden slår, des mere for arnen lue. Far har rygtet kvæget ind med halmen tætte karmen, knedet grisens blanke skin, at den må holde varmen. Lul, lul, rocken går, far mod stuen stiller, mor en buk på tråden slår, ser op på far og smiler. Mor kan næppe se sit spin og næppe tråden mage. Hej, der bæres lyset ind og stilles i sin stale. Lul, lul, rocken går, tinens rappe vinge. Over fyrer bjælken så en skok af skyggeringe. Far tager ned så tung en bog med Gud, han visker sammen. Famler lidt ved spændets krog og lukker med et arm. Lul, lul, rocken går, ensomheden synger. Mulma tæt om taget står, og sneen går i dynger. Gamle rock, hun lærte mig at stave, synge om den hvide flok og al hans nåde gave. Lul, lul, rocken står, men dens nynner sange, vemodsfuldt mod hjertet går, når kvældene bliver lang. Der kan I se sengen, hvor de tre drenge lå, og hvor lidt plads der er. Nå, men de her to børn, de voksede op i fattigdom, og så snart de var gamle nok,
måtte de ud at tjene føden som hyrdedrenge. Men herefter udviklede drengenes skæbner sig meget forskelligt. Martinus kom ligesom de fleste andre bønderbørn ud at tjene, og senere blev han uddannet som mejerist, og det kommer vi til om lidt. Men Jeppe gik det helt utroligt. Skal jeg se? Her har I ham som ung og fremadstormende. For Jeppes store held var, at han fik en ny lærer i skolen, som bragte den nye tid til landsbyen Åkær. Lærer Jacobsen var inspireret af Grundtvig og højskolebevægelsens oplysningsarbejde, og det var ham, der vakte Jeppes interesse både for bøger og poesi. Og han engagerede sig også i sin elevs fremtid. Det var ham, der sørgede for, at Jeppe kom på højskole, og derefter kom han på Blågårds Seminarium her i København, og for han skulle have en livsgerning som lærer. Men det gik endnu videre, for det førte videre til universitetet, og så ville han læse historie der, men til sidst så pludselig så kom det, at det var slet ikke det, han skulle. Han skulle skrive. Det var den vej, han skulle. Det lyder meget nemt, og han fik så meget hjælp, men det var et turbulent liv, han gik ind til. For det her nye miljø, han kom ind i, det, kontrasten var så stor til hans fattige baggrund, så han udviklede meget frisindede idéer. Og så kom han i en masse vanskeligheder. Han kom for eksempel meget tidligt en tur ind i de ulykkelige ægteskabers zone, med en graviditet, der ikke skulle have fundet sted. Og så skete der alle mulige andre ting, men han kunne ikke falde til i København. Så da han var færdig og havde fået eksamen, så vendte han hjem til landsbyen, og den her lærer lod ham holde nogle foredrag på den gamle skole. Og der talte han så kritisk om indre mission, at han blev anholdt. Og han blev anbragt i Viborg arrest i 17 dage. Han blev sigtet for blasfemi. Og Jeppe Aakjær mente nemlig, at indre mission var dobbeltmoralske, og at de ved hjælp af den meget strenge tyende lov var med til at undertrykke tjenestefolk på landet. Den tur i arresten, den gjorde ham virkelig harm. Og så begyndte han at skrive en roman, Vredens børn. Den handlede om den undertrykkelse, der fandt sted ude på landet. Med den bog opnåede han noget, som er meget usædvanligt for romanforfattere. Det lykkedes ham at ændre samfundet. Da Vredens børn udkom, førte den til, at Rigsdagen nedsatte en kommission, som skulle se på tyendeloven. Og selvom det tog lang tid, 17 år, endte det med, at tyendeloven blev afskaffet. Og det var en lov, som Jeppe foragtede, så det var en stor sejr for ham. Men til den tid, der hed han ikke Jensen mere, efter sin far. Der havde han antaget navnet efter landsbyen Åkær som efternavn. Og der var han blevet en kendt forfatter og skribent ved Politikken i København. Og nu er vi kommet frem til tiden lige efter år 1900, da Martinus var ved at vokse op og blive en ung mand. Det var en tid, der var præget af forandring og grøde, og ikke mindst ude på landet, fordi at industrialiseringen og højskolebevægelsens oplysningsarbejde betød, at bondekulturen var på vej mod en helt ny selvbevidsthed, kan man kalde det. Og det lyser ud af det her billede af Jeppe Aakjær. Han sætter sin hat, som han vil. Det var en helt ny generation af forfattere, og de brød igennem fra bondemiljøet, og de satte en ny dagsorden i det litterære miljø, for de skrev om livet på landet, sådan som de selv havde oplevet det. Og de blev taget imod med åbne arme af de brede lag i Danmark. Og så spørger man sig, hvad var det, der medførte, at de danske bønder ligesom vågnede op på så kort tid, og hvad var grunden til, at det danske landbrug kom et hestehoved foran landbruget i landene omkring os? Ja, det var selvfølgelig højskolebevægelsen, og så var det andelsmejeribevægelsen, som kom af højskolebevægelsen. Det første andelsmejeri kom i 1882, 8 år før Martinus blev født. Og på bare 20 år skød der mejerier op over hele landet og forandrede Danmark totalt. Vi skal forestille os, at det var det her nye, selvbevidste miljø, som den unge Martinus opsøgte, da han besluttede sig til at blive mejerist. Hans omgangskreds på mejerierne bestod af de kvikke hoveder på landet. Hvis man skal sammenligne det med i dag i vores informationssamfund,
så må det nærmest blive nørderne, computernørderne, dem der med de medfødte evner over for alt det nye. Fordi der var tale om et helt nyt håndværk, som stillede meget høje krav til udøverne. At være mejerist indebar, at man satte sig ind i både kemi, dampkraft, hygiejne, bakterier og mange andre ting. For slet ikke at tale om, at man hele tiden skulle være på forkant med udviklingen med bedre maskiner, for vi konkurrerede jo med udlandet. En af Jeppe Aakjærs allerbedste venner var mejerist. Og Jeppe, som savnede landet og aldrig vendte sig til København, han tilbragte lange perioder over i Jylland hos denne her mejeristven, når han skulle skrive. Og her udviklede han en kolossal respekt for faget. Man må sige, at Martinus' karriere som mejerist, det kommer til at stå i et helt nyt lys, når man læser noget, som Jeppe Aakjær skrev i Politikken i anledning af en stor begivenhed i Mejeristforbundet i 1898. Og det vil Maj-Britt læse højt nu. Nej, det gør ikke noget. Det står altså sådan der. I de sidste 10-20 år har der uformærket dannet sig en ny og interessant type i vores samfund, nemlig den danske mejerist. Han er udgået fra bondestanden, men er særdeles let at kende fra bunden i almindelighed. Han udmærker sig frem for denne ved større belevenhed og en betydeligere intelligens. Det massive og tunge har hos mejeristen vedet pladsen for noget kvikt og adræt, som var den stand fremmed, fra hvilken han gik ud. Bunden er blevet tung på foden af at gå bag ploven, hans bredskuldrede tynge og sejlflydende bevægelighed blev let til vane under et arbejde, der fordrer langt flere seje tag end egentlig snarådighed. Men den daglige omgang med kogende damp og rastløse hjul lærte mejeristen at være rap på hånden og snar i beslutningen. De, som færdes meget blandt vores bondestand, vi har lagt mærke til, i hvilken grad mejerivæsenet har omdannet vores lands karakter. Der, hvor man næppe før kendte en dampmaskine af navn, hejstes nu grænsen over dens høje skorsten. Mens man indbød alle de skeptiske, og de var mange, til at komme og se, hvor let og elegant et par mennesker skilte sig ved det, som forhen 100 havde mase med i deres ansigtsved. De tykke bondeø stejlede, når de førtes forbi mejeristernes larmende værksteder. Og det var ikke fri for, at kuskene stejlede med. Men efterhånden, som pengene rullede ind for smøret, og det sås, hvilken pris ud- og indland satte på varen, lagde både mistilliden og forbavselsen sig og gav plads for en national stolthed, der for en gang skyld havde fået noget reelt at støtte sig til. Nu anses mejeriet alle vegne for noget uundværligt, men det er de danske mejeristers skyld, når sejren er blevet så let, og det er deres uvisnelige ros, når vort land på smørindustriens område indtager en førsteplads. Nu bryder jeg lige ind i artiklen med et billede af Martinus, fordi at der er sådan en rigtig god smørhistorie om Martinus. Og det var, at Martinus var jo som ung rundt i landet, som det bliver fortalt om, og han kom på et tidspunkt til Hesselager Mejeri på Fyn. Han var nemlig en af de unge mejerister, der gerne ville forbedre smøret og kæmpede for at gøre det bedre. Så på Hesselager Mejeri, der opnåede han at få mejeriets smør placeret i første klasse. Hans gode ven Per Torell fortæller, at det var på det mejeri, at Martinus han måtte forlade det, fordi han nægtede at blande vand i kernemælken. Da mejeriejeren bebrejdede ham, at han således satte sig op imod sin principal, så svarede Martinus med stor selvsikkerhed, Gud er min principal. Det skulle lige være. Men de danske mejeristers fortjenester indskrænker sig langt fra til smøret alene. Det er i sin orden, at man i et demokratisk blad til lige gør opmærksom på, hvilke støtte vores frisindede bestræbelser har i disse folk. Til landbrugdemokrati tæller næppe pålideligere mænd end dem. Som sagt, mejeristerne er noget for sig. De er mindre bonærte end mange af vores landlige lærere,
som de tit distancerer i viden, og de er i besiddelse af større sans for reelle kundskabers værd end mange andre af vores højskoleungdom. De køber flere bøger og holder flere blade, end folk på landet sædvanligt gør, og disse ting spacerer ikke sjældent for mejerierne ud blandt de omboende, hvorved oplysningen stiger og kulturniveauet uformærket hæves. Den større skiftende plads blandt mejeristerne giver anledning til en gavnlig folkeblanding. Jyder nedsætter sig i Sjælland og sjællænderne i Jylland osv. Så også at den vej brydes tit hjemfødningens alt for store tilfredshed med det tilvante. Og egne, der før lå indkineset i forsumpet selvgodhed, trækkes ind i det almindelige folkekredsløb, der er en nødvendig betingelse for et samfunds trivsel og vækst. Vi tør da nok sige, at de danske mejerister er en stand, der til enhver tid fortjener opmærksomhed, men især dog i disse dage, hvor de samles i vores hovedstad. Når man læser Jeppe Aakjærs artikel her fra 1898, så åbner det øjnene for, hvilken velgennemtænkt plan forsynet havde med at lade Martinus uddanne sig til mejerist. Man kan næsten få den tanke, at det var ligesom for at gøre banen klar for Martinus på det rigtige tidspunkt, at Danmark skulle ligge forrest med hensyn til mejeridrift, for at den ubelæste Martinus kunne få de rette påvirkninger. Forsynet undlod jo nemlig omhyggeligt, at han fik en lærer, som bragte ham frem til studier i København, ligesom Jeppe Aakjær. I stedet for, så blev han anbragt i et åbent og nysgerrigt miljø, hvor det var accepteret, at han lærte at male, og han lærte at fotografere og fremkalde billeder. Alt sammen en ideel forberedelse til hans senere gerning. Og så kommer der et meget sjældent... Nej, det var forkert. Det var det der billede. Så var det jo også i det miljø, at han traf en kollega, en ung, åndelig søgende kollega, der bragte ham til den indvielse, indirekte ved at låne ham en bog, ikke? Så der var en virkelig god grund til, at Martinus skulle være mejerist. Men herefter så indhentede Martinus jo Jeppe Aakjær indenom, kan man godt sige, som forfatter. Men de to bondedrengens skæbne vil altid krydse deres hinandens spor, der hvor Jeppe Aakjær fortæller om livet på landet, da han var barn. Det er simpelthen en beskrivelse af Martinus' opvækst. Hvis nogen har lyst til at læse om, der findes en fantastisk bog, der hedder Fra min bitte tid. Der kan man høre alt om, hvordan det var at vokse op på landet. Men da Jeppe Aakjær nærmede sig 40-årsalderen, så flyttede han sammen med sin anden kone Nana tilbage til sin barndomsegn op ved Skive, op og bygge en bondegård, der hed Jenle. Det er den deroppe. Og Jenle betyder ensom på jysk. Men der blev ikke særlig ensom på Jenle, fordi han var og blev en aktivist, og han begyndte at lave nogle årlige folkefester. Og dem gik der kny af, og det var her, han forandrede samfundet. Fordi han var både aktivist og folketaler, og jeg ved ikke hvad, han påvirkede alle i sin omgangskreds. Og på de årlige møder, folkemøder på Jenle, der blev alt diskuteret. Husmandssagen, forholdet mellem kristendom og socialisme, militarisme, bare for at nævne nogle få af de emner, der blev diskuteret på Jenle, og som der blev skrevet om i pressen. Fordi Jeppe Aakjær skubbede til samfundsudviklingen med alt, hvad han skrev. Og nu er det, vi faktisk nærmer os happy ending for begge drengene. Fordi jeg synes jo, at når man sammenligner de to, så minder de da totalt meget om hinanden, gør de ikke? Og så man må sige, at de to fattige bondegrænge, de kom til at bo rigtig godt på deres gamle dage. Og så satte de også deres hat, som de ville. Det blev til to eventyrlige livsforløb med to fattige bondedrenge, og som blev forfattere på hver deres måde. Og så kommer vi til en rigtig sjov krølle på historien om bondedrengen Martinus, fordi vi er så heldige, at vi kan afslutte fortællingen om Martinus opvækst med Jeppe Aakjærs ord, med at høre Jeppe Aakjærs absolut allerstørste hit, sangen om Jens Weimann,
For Martinus' plejefar, han hed Jens. Og Martinus fortæller i sine erindringer, at ved siden af at have sit lille husmandsted, måske hvad, ernærede han sig som vejmand. Og det har jeg læst hen over mange gange, det har I andre sikkert også. Men det er sådan, at den sang, som Jeppe Aakjær skrev om her med Jens Varme, det var for eksempel Martinus' plejefar, ham der halvmorbroren med de 11 børn, som adopterede Martinus, og som vi hørte om i starten. Så vi er i den situation, at Martinus, han er altså vokset op hos Jens Weimann. Det synes jeg er ret fantastisk, så den skal I høre, og I må gerne synge med. Og det slutter vi showet med. Hammeren må forvandle de hårde sten til brød. Og vågner du en morgen i allerførste gry, og hører hammeren klinge på ny, på ny, på ny. Det er som en Jens Weimann på sine gamle ben, som hugger vilde gnister af morgen våde sten. Æger du til staden bag bundens fede spand, og møder du en olding, hvis øje står i vand. Det er som en Jens Weimann med halm om ben og knæ, der næppe ved at finde mod frosten mere et læg. Og vender du tilbage i byer og i aftenstjernen skælver af kulde i sydvest, og klinger hammerslaget bag vognen ganske ned. Det er som en Jens Weimann, som endnu sidder der. Han forandrer den vanskelige vej, men da det led mod julen, der sagde rammen nej. Det var som en Jens Weimann, han tabte hamren bræt. De bar ham over heden en kold decembernat. Der står på kirkegården et gammelt frønnebræt. De hælder slem til siden, og malingen er slet. Det er som en Jens Weimanns, hans liv var fuld af sten. Men på hans grav i døden, man gav ham aldrig Thank you.